Hold det op, prøv at se det. Følge i gang, hun tænder flammen. Giftet fra sin mor, hun har det. Er I klar til forbereddansen? Man gør sådan her. Og der må også være nogle møder derude, der er med på coverdansen. Wow, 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 yippie-yo, yippie-yay. Svinger med min lasso, jeg er dagens John Wayne. Bap på min gren, den er flot, den er ren. Popper to af de blå, så den lugter igen. Det går boing, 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 ligesom det er det, I siger. Jeg tager pappet ud, der faktisk sætter på det bliver. Op og ned, ja, de hopper som en fjeder. Der findes ikke noget bedre, når hun sidder der og vil jeg sige Yeeha! Er I klar til coverdansen en gang mere? Tak, hvor I gode, mand! Hvor er I gode! Jeg har brug for så mange af jer herude. Kan I ikke komme herover og stå? Jo, du får lige den her. Jeg skal ikke lade dig hænge, sorry. Nu har jeg spillet Greve-sange et par gange. Det startede egentlig med en af mine venner. Han har børn, der spiller i Greve, og jeg spiller selv noget oldboys fodbold i Greve. Så selvfølgelig lavede jeg Greve-nummer. Og så møder jeg de her forældre en gang imellem, og de siger, jeg er træt af at høre det i bilen på vej på arbejde. Men så siger de fleste forældre også sådan her til mig, men det er faktisk ret fedt. Så jer, der står her lige i kanten, det her det er ikke kun til børnene, det er til hele Greve. Lad os komme lidt tættere på, og så lad os lige turn up. Jeg behøver jo ikke engang at synge, for jeg er faktisk sikker på, at I kan den her. Okay, vi går frem, så vi hænger ud. Selv tid, det giver den ikke på skatten. Kommer her og ikke nakken, ikke handen, den er pakket. Alle topform står helt hakket, vi har hakket piger. Det er os, der giver. God tur hjem til landet, hvor I var. Det var ikke klar. Det var Greve, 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 det var Greve. Seriøst, regnende troede du ikke kom på hjemmebane og styre. Det er ikke morgård. Det her, det kom til stregen hver gang. Det er Greve, baby. Er I klar til at hoppe? Op med de. Op med den. Op med det. Op med de knæ. Jeg siger op med de lov. Flow er on fire. Fordi vi spiller fodbold. Alt er ligesom det plejer. Hallen er udsolgt. Folk for nær fjern. Vi kender til vores stilo. Har du et smil på? Vi får Greve. Er det ikke rigtigt? Er vi ikke fra Greve? Er det ikke Danmarks bedste klub? Så nu skal resten af Vestegnen høre, at Greve er det shit. Ned sidder, og så siger vi sammen. Og her holder vi sammen, så vi elsker Greve.
Vi er for